Hjertelig velkommen til Koksholms Badekar, programmet, som skal handle lidt om øst og vest. Hip hop hop hjemme er bedst. Min næste gæst er Skjern P., og vi skal snakke lidt om Detroit. Min gode ven, Peter! Hvad så, Peter? Velkommen til Koksholms Badekar. Så sidder vi her. Du ser hvor dejlig ud. Tak. Vi skal snakke om Detroit. Lige over. Tak. Detroit? Detroit? Ja. Detroit. Det er Detroit Electro, kaldes det jo, fordi det blandt andet startede i Detroit, men også i New York. Sådan efter, hvor discoen ligesom døde. Thank God for that. Hvornår var det? Det var 79-80. 79-80? Ja. Og det hedder Electro, fordi det var elektronisk på keyboards. Og det var meget sådan trommemaskiner og sådan noget, ikke? Trommemaskiner? Helt klart. Sådan Roland 808. Ja. Det var virkelig the new deal. Ja. Og masser af synthesizer. Og næsten aldrig vokal. Der var ikke nogen sådan sang. Ligesom inden for funk. Hvad hedder det? Der er ikke meget trompet i Detroit, så? Nej. Det er der ikke. Der er faktisk stort set. Hvad skal man længere tilbage, måske i historien eller et eller andet? Jamen, der var meget funk. Altså, de fleste. Vi skal have en drink. Skal vi det? Ja. Nå. Jeg har jo Michelle, der står og laver drinks til os. Okay. I dag. Michelle. Og vi skal have en brandbil. Okay. Det skal vi ikke. Vi skal have Isbjørn! I dag der skal vi lave isbjørn. Man starter altid med isterninger. 3 i isbjørnen. Og så skal vi have noget vodka. Den kan vi godt lide. Vi vil have noget sprite her, som min farmor kalder det. Det sidste, den her lækre. Se hvor smukt. Og som altid, en god bartender. Smager før gæsterne. Værsgo. Har du erfaringer med det, eller hvordan? Så er der fast. Og jeg kan fortælle, at de er velsmagt til. Lækkert. De æder mig jo også fyldt helt op. Jamen altså. Og to paraplyer. Ja. Eller hvad er den anden her? Det er en paraply og en et eller andet. Nå, hold da fast. Ja, ja. Skal man kunne drikke med de her i? Nej, vel? Nej. Det er okay. Okay. Jeg skal nok lige... Ja, jeg er med. Ja. Hvor skal jeg... Skal jeg lægge den her? Ja, det tror jeg nok, du kan gøre. Skål! Skål! Og den er meget sådan saftet, jeg sagde, hva'? Den er saksusende blå. Hvad sagde du, hvad hedder den? Isbjørn? Isbjørn, ja. Isbjørn er sgu da ikke blå. Den er sgu da hvid. Hvad er det for noget rød? Del over. Ja, og fanden skriver vi lige for det. Skal vi ikke kende den noget andet? Vi kan kalde den... Detroit. Vi skal snakke lidt om noget Detroit. Detroit er en by. Ja, jeg ved jo ikke rigtig noget om Detroit, faktisk. Altså, jeg kan godt lide trompet. Det var der jo funk. Der var altså sådan en hornsektion. Men det er faktisk et nummer. Det er rigtigt.
Der er faktisk et nummer som en trompetist. Ja. Der hedder Tom Brown. Mm. Sådan lidt. Ja, mere... Og Grandmaster. Og Grandmaster? Ja. Jamen det var jo to pladespillere, nogle gange tre pladespillere. Ja. Så stod han jo og... Og scratchet. Ja, men det var mere, han havde mere samlet. Ikke så meget scratch. Nej, okay. Det var ikke hans forte. Og så... Og så med trompet på også. Nej. Ikke så vidt, jeg ved. Mm. Grandmaster Flash. Grandmaster Flash. For en år. Så stod han måske med to samme plader. Mm. Og så kunne han stå og mixe. Og så kunne han lave sådan en break lyd. Altså break... Altså, det hedder faktisk bræk-tonen, kan man sige. Ja, okay. Og så... Sådan. Ja, faktisk lidt, ikke? Det har sit eget sprog, ikke? Altså, eget udtryk, så... Der er noget, der hedder at poppe og lokke. Popping and locking. Og så er der jo... Det her brække. Ja. Så er der... The Chicken Style, og der... Robot, og der er Electro Boogaloo, og... Okay. Kan du lave et break til min trompet? Det tror jeg ikke. Men gør det ikke på kommando, for eksempel? Så skal vi lige se et lille program her, for der er masser af inspiration at hente. Okay. Det var simpelthen fjernsynet, der er fantastisk. Ja. Musikere skal der til at skifte en elpære. I hvert fald 8. En til at skifte pæren, og 7 til at synge om, hvor god den gamle var. Tak for jer. Okay. Ja, okay. Nej. Men det kan også godt være, at jeg skal flow ud herfra. Ja. Måske. Ja, det bliver vi.
vi skulle ned til, fordi tiden er gået, ja. Men det har været skide hyggeligt. Hjertelig velkommen til Koksholms Badekar. Nu kommer min næste gæst. Det er Michael Brindlød. Vi skal sammen sidde og snakke lidt om noget kunst. Den stammer faktisk fra Japan. Ja. Jeg købte den i Japan. Ja. Fra Østen. Fra Østen, ja. Den er lavet i Kina, selvfølgelig. Selvfølgelig. Den er lavet i Kina. Ja. Og så jeg har været nede og udspille med sådan en lille gris. Jeg har sat tusser på, som jeg har købt i 10 kroner butikken. Ja. For 20 kroner. Fedt. Og den er også lavet i Kina. Ja. Og tusserne, jeg har sat på, som jeg har købt her i Aarhus, ja. De er lavet i Japan. Det vidste jeg. Okay. Men jeg havde grisen med, fordi jeg ikke havde fået ret mange penge til at komme til Japan for, at jeg skulle udstille dernede. Så det var sådan lidt med at finde nogle ting der alt sammen kom fra Kina? Men nej, overhovedet ikke. Nej, det var ikke. Det var simpelthen ren og skær, fordi jeg ikke havde råd til at transportere mine malerier dernede. Der var noget med nogle hunde også, og deres ejere. Det kan jeg huske nemlig. Der var lidt at kigge lidt på. Det synes jeg er ret grinerende. Ja, det skete meget på den. Jeg fik faktisk lige taget nogle billeder i går også. Ja. Jeg havde en japansk veninde, som jeg faktisk havde mødt her i Danmark. Helt sikkert. Og da hun så røg tilbage til Japan, så det første billede, hun sendte af mig, til mig, ja. Af sig selv, det var af hende og hendes hund. Det er sgu vildt. Tænk på, om måske du er tørstig. Vil du have en lille drink? En brændbil? Brændevin. Skal vi lave en brandbil, og den består af en isterning, en lille smule jærmeister, en puré, så noget rød sodavand, bukker, man skal lige smage til, så man ved,
at det er den rigtige drink, gæsterne får. Nå, det var sgu da godt, hvad er. Og den er smagt til. Tak. Værsgo. Ja. Hvad er det nu, der er i den? Det er hvad er det, noget rød saftevand. Ja. Og noget, og lidt cola og lidt isterninger også. Ja. Og der er ingen gin eller vodka. Ja, vodka. Skål. Ja, kampai. Kampai. Det er japansk. Ja, Nasrovia. Kampai. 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 Og hvis noget er godt, så siger man, så gør man sådan. Så god i. Så god i. Det betyder, det er fedt. Det betyder, det er godt. Ja, okay. Og når man så har fået nok, så siger man mampuku. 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 Ja, det er lidt barnligt, men det betyder, at jeg er mæt. Okay. Men det siger man kun, hvis det er... Hvis man er fuld. Hvis man er, ja, og hvis man er fang sammen med folk, man sådan ligesom er lidt dus med, ikke? Ja, okay, klar, man. På den måde. Ja. Det her, det smager rædselsfuldt. Ja. Men det gør den. Og den skal drikkes. Skal den det? Jamen, så... Eller, altså... Ja. Du må også godt lade det der. Hvad med dem her? Ja. Det ville være synd at smide det ud, kan man sige. Ja, det er det med noget. Ja. Det går også godt til pipen, synes jeg faktisk. Den der røde... Ja, det er meget dekorativt, det hele nu her. Så ja. Jeg skulle faktisk have sat mit et helt andet kostyme på. Alle børnene betalte husleje, undtagen Oles fætter. Han var besætter. Eksperimenterende musik. Det er blevet skrevet og dirigeret af musikgruppen Duo Halte Stille Kollaps.
Det var noget med Østen. Det var noget med Østen, ja. Og hundeejer, men du har også lavet en... Ja. Du har også lavet en serie med... Skal vi ikke tilbage til de der hundeejer? Men det kan vi godt, det kan vi godt. Fordi ideen med de der hundeejer, det er jo, at hvad hedder det... Så fandt jeg jo ud af, at jeg kunne se forskel på hundene. Og så fandt jeg så også ud af, at der var noget, jeg altid gør, når jeg rejser, det er, at jeg går ind, og så køber jeg livsstilsmagasiner. For at finde ud af, hvad fanden, hvad handler der om det her? Og så fandt jeg så sådan nogle hundekataloger og sådan noget, hvor der var... Og der var boligannoncer i også, og sådan noget. Fandt ud af, at man kan leje en hund. Og nu større hund man leger og går rundt med, så indikerer man, at man bor meget stort. Okay, på den måde, ja. Det er også sådan, at... Det er sådan et statussymbol. Ja, det er det. Hunden er statussymbol. Men hvad blev det så? Altså, så fik du malet nogle forskellige... Ja, så besluttede mig, da jeg var på den der workshop der, så fandt jeg så ud af, at så maler jeg hunden, og så med en abstrakt figur uden ansigt, der holder hunden. Ja. Okay. Og dem lagde jeg sådan en serie af billeder af. Og vi bliver simpelthen nødt til at stoppe nu, Michael. Jeg er virkelig ked af det. Åh, det har bare været så fedt. Og nu må vi desværre slutte programmet. Så jeg vil sige tak for i aften, og jeg håber, I ser det næste show. In the top. This light back in the arms all the time. Thank you.